Er det egentlig rigtigt, det er 80% kost og 20% træning? Nej. Det er det faktisk ikke. Er det egentlig mere end 50-50 fordeling? Ja. Det er det faktisk. Burde du både gå op i din kost og din træning for at få de bedste resultater? Ja. Det burde du faktisk. Så får man faktisk de bedste resultater ved både at ramme sine proteiner, kalorier osv. hver dag. Samtidig med, at du træner hårdt og presser dig selv. 3-6 gange om ugen. Ja. Det er det faktisk. Så husk at gå op i begge ting. Det giver bedste resultater.